I Horsens centrum er en ny bydel skudt op, hvor tidligere Kvickly havde domicil. Området har fået navnet Lille Gyldenkildes Torv. Hvem var navngiveren til torvet? Lille Helletoft Gyldenkilde født Petersen var en dansk politiker, der var medlem af Folketinget og Europaparlamentet for Socialistisk Folkeparti. Først var Gyldenkilde medlem af Socialdemokratiet, men meldte sig ud grundet uenighed i partiets EF-politik. Hun blev født 13. februar 1936 i Horsens og døde 8. august 2003. Som barn af en enlig mor voksede Lille Gyldenkilde op hos bedsteforældrene i et farverigt socialdemokratisk arbejdermiljø i Horsens. Efter konfirmationen flyttede hun til København og boede hos sin moster, senere hos venner. I 11 år arbejdede hun som montrice på radiofabrikken Eltra, hvor hun lærte sammenholdet mellem arbejderkvinder at kende. Efter to kortvarige ægteskaber og to børnefødsler rejste hun som enlig mor tilbage til Horsens og fik arbejde på fjernsynsfabrikken Arena. Opløsningsmidler på fabrikken gav hende imidlertid eksem på hænderne, og som 27-årig blev hun invalidepensionist efter først at have forsøgt sig med andre typer arbejder. I 1967 blev hun gift med Jørgen Gyldenkilde og fik endnu et barn. Hun startede en lokalafdeling af spejderorganisationen Frivillige Drenge- og Pigeforbund og var leder i perioden fra 1973 til 1974. I 1977 kom hun hovedkulst ind i Folketinget, da Horsenskredsens kandidat havde trukket sig på grund af sygdom. Skønt partiet stod til tilbagegang, blev hun som eneste kvinde i amtet valgt ind på et tillægsmandat. Politikeren Gyldenkilde var kendt for et ligefremt væsen, som havde god kontakt til alle politikere uanset partifarve. Hun var dybt engageret i kvindesagen, sociale spørgsmål med mere. I 1992 udgav Lille Gyldenkilde en erindringsbog med titlen Fra fabrik til Folketinget. Fik samme år Horsens Kommunes ligestillingspris og året før SID Horsens Kulturpris. På torvet er der i dag flere restaurationer og butikker. Om kort tid vil der være mange tilflyttere, da diverse lejligheder så er indflytningsklar.